Slatan, du er ikke assistenttræner. Hvordan kom det i hus? Det var sådan, at jeg blev kontaktet af Frank for et par dage siden, og de havde snakket om mig i forhold til at tilknyttet trænerteamet. Og det viste sig at være en fornuftig mulighed for mig, i og med, at jeg trapper en lille smule ned i forhold til det, jeg har lavet i FCK, men samtidig får lov til at deltage på et højt og godt niveau i 93. Hvad er det, du skal ind og bidrage med? Jamen, først og fremmest skal jeg støtte lidt op omkring Rudi. Så skal jeg bidrage med nogle af de ting, jeg også bidrog med som spiller. Og ellers så skal jeg bidrage med de ting, en assistenttræner normalt gør. Det er måske at have finger på pulsen, tale med de unge spillere, og sørge for, at alle bliver dækket godt ind. Du har jo været i klubben som ungdomsspiller. Hvor meget har du fulgt klubben siden da? Uha, det er tidligere fulgte jeg dem rigtig meget her på det sidste, ikke nær så meget. Så det er ikke blevet til særlig meget her på det sidste, men jeg glæder mig til at følge de unge spillere. Jeg glæder mig til at lave en god resultat med klubben. Velkommen til.